Hej alle sammen, og så er vi også klar med fjerde episode af Skill til Skillers. Vi sidder i vores Skype-opkald og har fået stemmerne klar. Det er ikke så lige den her gang heller. Heller ikke den her episode, men man kan simpelthen sige, at det er i hvert fald overraskende for os begge to, at der er kommet helt op mod 1300 stemmer, så selvom det ikke var helt lige, så er vi i hvert fald gav eller taknemmelig for, at I virkelig har stemt så meget, som I har. Så tusind tak for det. Og ja, ja. Virkelig, virkelig mange tak for det. Det er under ikke imponerende, at så mange flere kom ned og fik stemme på det, men du vandt nok, skal man sige. Nu, altså, det er blevet 71-29%, en rimelig stor overdel til dig, kan man sige. Og du får derfor Butaka. Ja, og en spiller, jeg har glædet mig til at få. Det tog sin tid, nu har jeg endelig fået ham. Og min næste skiller, det er som Masture. Jeg ved godt, du har ham. Og han havde ikke den bedste episode for dig, kunne forstå. Nej, jeg tror, han fik et enkelt mål, men det er ikke meget imponerende. Jeg vil kæmpe videre for at få Shifty, den gode tyrker. Som ingen ved, hvordan det skal udtales. Lige præcis. Så ja, men i hvert fald en god episode til dig, og held og lykke. I lige måde. Tak. Som sagt, så vandt jeg altså Butaka, og han er selvfølgelig inde i startopstillingen. Jordan Butaka, 84 pace, det er egentlig ikke specielt meget. Men 5 stjerner i Finder. Endelig. Endelig. Han har været som den der Pokémon, der du kan se, når du trykker ned i hjørnet på din skærm, der kommer frem, og der står, Pokémonen her er inden for 300 meter. Du har ikke fået den, men den er tæt på dig. Men så alligevel ikke helt tæt på. Der gik 3 episoder, vi har endelig fået ham. Det er nu, at jagten på de næste 5-stjernede Skillers, Mastura, Chifty, Mackay Steven osv., den for alvor starter. Men det er selvfølgelig ikke kun Skillers, jeg går efter på det her hold. Hvis du vil være den bedste, så skal du også have de bedste spillere, og det har jeg altså ikke nede i defensiv. Jeg tænker umiddelbart, at min næste plan, det måske bliver at opgradere nogle af de her defensive spillere. Og så er det selvfølgelig bare en bonus at kan få de her 5-stjernede Skillers oveni. Men for at blive den bedste, skal du kunne slå den bedste, så skal vi ikke bare komme ind i den første kamp og se, om jeg kan slå min allerførste modstander. Skal vi se, hvad den første modstander byder på? Det er et fuld bronzehold. Det er et fuld Everton-bronzehold. Okay, det er en interessant modstander. Dog har han 100 kemi, vi lå vel på 63 eller sådan noget, så det er stadigvæk en del mand også. Og ellers ikke nogen spillere, jeg kender, så det bliver en interessant kamp. Mange af dem, de ligner nogle spillere, der er meget unge i det. Så ja, lad os se, hvad vi kan gøre ud af den her kamp mod det her Everton U18-hold. Men er det indtil debutanten Loftus-Cheek, skal vi lige sparke hans debut i gang med et langskud? Det er skuffigt. Desværre sparker vi på stolpen, men det er jo ikke første gang, det er sket. Nok heller ikke den sidste. Maximin, kan du lige gøre op for det? Det kan du heller ikke. Maximin, der er god plads. Løbet, Jeff, han får den meget sent. Han får den dog alligevel, og venstrebenet lægger den ind til 1-0. Jeffrey in Adelaide, han er nok på alder med hele min modstanders hold. Han lægger den op i nettet. Han har faktisk begyndt at spille godt, siden jeg sagde, at jeg overvejede at opgradere ham. Den er den sætter han knæstøjet ind til 1-0. Sidste chance i første halvleg, den kommer nok til at falde til ham, for han har scoret på den. Åh, det er nok en af de bedste redninger, du har lavet. Du har ikke lavet så mange, men den var vigtig. Og det ligner måske, at vi kan holde den her føring til halvleg. Vi får taklet, og vi går til halvleg foran. Fantastisk. En første halvleg, hvor jeg ikke har skabt specielt meget. Jeg har haft nogle afslutninger, de har ikke været specielt gode. Jeg kan også se, at kun 2 ud af 7 har været inden for rammen. Og den ene af dem gik ind, så ikke den bedste første halvleg. Der er ikke sket specielt meget. I har nok ikke set specielt meget. Så ja, jeg har dog lavet den fejltagelse. Jeg har glemt at give dem fitnesskort, så jeg har ingen energi på nogen af mine spillere. Så det bliver en lang anden, han skal løbe i dybden. Det er Maximin, der kommer herude. Ham burde I ikke kunne fange. Men skal vi ikke se, om vi kan få et skillmål ud af det? Ej, så smider du dig i stedet for. Det var ellers godt lavet af Maximin. Spilleren, han var fuldstændig sat af. Men desværre så resulterer det altså i et straffe i stedet for. Det kunne ellers have været et fint nok mål. Skal vi se, om vi har nogen, der kan sparke den her ind. Måske Butaka kunne gøre det. Der er en her med 69. Det er simpelthen vores midterforsvar. Den eneste spiller på holdet, jeg ikke vil forsøge at udtale. Ja, havde vi bedre spillere, havde jeg gået efter en Panenka. Det tør jeg ikke. Nu blev han også stående, så det var også blevet taget, hvis det var tilfældet. Men 2-0, det burde i hvert fald give os en opgradering. Ingen af målene har været gode, så vi skal satse på, at de kommer i de andre kampe. Vi aller. Eller senere den her kamp. Butaka, du har ikke lavet noget nu. Du kunne godt lige hjælpe lidt. Videre med den videre, så er der plads. Rain Adelaide. Hvis vi kan få den indenom, det kan vi. Maximin. Spin. Ball roll. Hvorfor? Du skal jo ikke lave ball roll uden bolden. Så laver du bare en roll. Det virker jo ikke. God energi for Rain Adelaide, det kan man tydeligt se. Boldman til Rain Adelaide, der bare går igennem der forsvar. Forbi den første, ind til Maximin, og ja, vi sweater den. Jeg havde egentlig håbet på en fancy finish, men jeg tænkte, det var lidt for spidsvinkel at skyde fra med Rain Adelaide. Vi lægger den ind og sikrer os sejren 100%. Butaka, han får den her. Vender rundt, stopper op, løfter den op, tager en afslutning. Jeg har vundet episodens mål. Du kan ikke gøre noget, Mads. Du kan ikke gøre noget. Det der, det er jo seriens mål. Du sidder og ser det her mål, og så tænker du, nå, jeg troede lige, jeg havde en god chance. Det glemmer du lige alt om, efter du har set det der mål. Det får vi lige lov til at se i replay. Det kan vi sende til Kasui, vi kan sende til FIFA-ralle, og de vil sige, det der, det er bedre end det, jeg kan gøre. Det der, det er det bedste mål, jeg har lavet i FIFA. Vi tager den rundt,
Spin, fake Rabona, skubber den op, flugter, overlægger ind. Og her slutter dommeren en kamp af, som vi vinder 4-0, men resultatet det er jo fuldstændig underordnet. Jeg ved ikke, om vi får en opgradering, men vi får det nok bedste mål, jeg har lavet i måske hele FIFA 16. Jeg har lavet gode mål, men det der, det rangerer sindssygt højt. Bortaga, fantastisk debut, fantastisk mål. Please ikke se, du har lavet et der bedre. Det burde du ikke kunne, det kan man ikke. Takket være blandt andet et af de bedste mål, måske det bedste mål, jeg nogensinde har lavet i FIFA. Så vinder vi altså kampen, det betyder, at vi får en opgradering. Den bruger jeg nede i midt af forsvaret, og vi køber altså Joe Gomez fra Liverpool. Solid nok i både defending og physical, men han har altså 77 i hurtighed, så det var lidt primært den grund til, at jeg købte ham. Selvfølgelig så længer han også både op til Niles og Loftus Cheek, så han er faktisk på fuld kemi. Så det er sådan, vores hold det ser ud, inden vi springer ind i kamp nummer 2. Lad os håbe, at vi i kamp nummer 2 kan få en sejr igen, så vi kan fortsætte med at opgradere måske en midterforsvar, måske vores målmand. Og så kan man selvfølgelig også bare håbe på, at Boateng lige laver sådan en perle af dem der igen, selvom det nok ikke bliver tilfældet. I kamp nummer 2 skal vi op imod et bronze-argentinsk hold. Jeg ved, der er mange af dem, der man ofte får, når man lige starter FIFA op, og så har han også lige Vieto og angrebet. Så fuld bronze-hold, en enkelt guldspiller. Så igen, kemien den er højere end os, men efter sidste kamp, hvor Boateng på 3 kemi lavede det mål, så betyder kemien måske ikke så meget, som man faktisk tror. Det er godt. Løb. Boateng er okay, du er ikke den hurtigste, men du kan alligevel løbe lidt, eller så kan du i hvert fald lave skills. Det kan vi se, det virker fint. Boateng, hvilket mål, altså igen. Hvis det ikke var fordi, jeg havde lavet det der første mål i den første kamp med ham, så ved jeg godt, at den havde også været til afstemning. Der ryger hvad, 3 mand, der ryger der en der, så ryger den sidste der. Den roulette, og så sætter vi den op i hjørnet. Igen, fantastisk mål. En fantastisk spiller, åbenbart. Good, ja tak, med spin, ja tak, med ball load. Nej, okay. Ingen ball load, bare et skud. Med venstrebenet, den lå perfekt til højrebenet. Men hvorfor ikke bare sparke med venstre? Vi gør åbenbart alting på den besværlige måde, men det virker. Og det går godt for os lige nu. 2-0. Og det ligner, at det ikke slutter her. Jeg håber i hvert fald. Green Adelaide, skal vi lige prøve? Ja tak. En ball. Vi tager et frispark. Nej, vi tager et rage quit. Det kom lige med det samme. Han gad simpelthen ikke have, at vi skulle have et frispark. Meget hurtigt, at et rage quit kan komme så pludseligt. Ikke lige noget med, ikke noget med tryk start, ikke noget med, at man skal vende på, at han mister forbindelsen eller et eller andet. Slut. Bum. 2-0. Rage quit. Igen to gode mål. Men det slår selvfølgelig ikke det, vi lavede den første, så endnu en opgradering efter en hurtig og veloverstået kamp. Vores anden opgradering i den her episode vælger jeg at bruge på ham af Philip Ciaris. Ciaris. På Philip. En tysk midterforsvar, der linker op til Pogenberg og Voldemann. Det vil altså sige, at vi har Voldemann på fuld kemi, vi har ham på fuld kemi. Pogenberg var allerede på fuld kemi, men I kan godt se, samlet 82. Det begynder altså lige med det her. I kan altså også se, at vi blot mangler vores målmand, Rain Adelaide og Niles til at få opgraderet, så har vi altså et fuldt opgraderingshold. Og efter Boateng's mål i første kamp, så er der ret stor chance for, at Mastua han kan ligge på den her offensiv midt i næste episode. Skal vi ikke bare gå efter et hattrick og opgraderinger og satse på, at vi kan vinde 3 ud af 3, altså få 3 opgraderinger. Jeg ved ikke, om det bliver Niles, eller om det bliver vores målmand. Det ser vi lige på. Vi skal lige vinde kampen først. Hvad byder det sidste hold den her episode på? 46 kemi er svaret. Spiller ud af position over det hele spiller. Der ikke er den samme liga overhovedet. Jeg ved ikke, hvad han tænkte, han lavede det hold. Men igen, det burde være en modstander, vi kan slå. Nu begynder vi altså også selv at have kemi. Så nu kan vi ikke rigtig brokke os over, andre har kemi. Og han har ikke engang kemi, så det burde være en nem sejr. Lad os til Wolf lige fra kick-off i ind i feltet. Wolf, det var ikke det, jeg prøvede på. Det var ikke... Oh my god, du ser jo bare dum ud. Ups. Det var faktisk det var en skudfinde, jeg prøvede på. Det blev bare til en aflevering. Så, yes. Lidt klamt mål. Videre med det. Glem det. Okay, Wolfen er simpelthen lagt over i den anden side. Det er lige meget, skal vi se, hvad han kan gøre herover. En her. Og Adelaide. Ikke en god afslutning. Anden omgang. Jeg tror, det er Loftus Cheek, der sætter den ind. Som lidt forventet, så er det en ret nem kamp. Jeg tror også, den snart slutter. Der er spillet 2 minutter, eller 7 minutter. Og vi får en 2-0, så et tidligt rage quit skulle ikke undre mig. Kom så, Wolf. Ud og løb. Du kunne være hurtigere end hele hans hold sig sammen, stort set. Tak forbi ham nemt. Og igen, ball forbi 2 mand og en afslutning. Jeg bliver reddet. Jo, snydt for et godt mål. Går vi da bare på det efterfølgende hjørnespark? Gør vi ikke det? Jo, det gør vi faktisk. Det havde jeg ikke troet. Men er det Loftus Cheek, der er dobbelt målscore? Ja, ja. En solid kamp med ham. 3-0. Han er ikke rage-skyttet endnu, hvilket jeg faktisk troede, han ville gøre. Men han spiller videre. Fair nok. Jeg gider ikke engang snakke. Jeg føler lidt, det taler for sig selv. Det mål der. Ja. Der er ikke engang brug for at kommentere ind over det. Nej, vi ses. Farvel. Det var lidt synd, du ikke gjorde det før, så du kunne... Altså, så slap han ligesom for at blive ydmyget på den der måde, men... Okay, vi har fået mange gode mål den her episode.
Vi har fået 3 sejre. 3 forholdsvis nemme, 2 af dem er rage quit, og en af dem, der scorede vi nok det bedste mål, jeg nogensinde har lavet. Så nok den bedste episode, jeg har lavet indtil videre, og ja, den bliver i hvert fald svær at slå. Den tredje og sidste opgradering i den her episode bruger vi altså i målet, hvor vi henter Sunderlands Jordan Pickford. Men sådan kan jeg så se, at mit hold lidt ser ud afsluttende på episode 4 af Skill til Skillers. Vi mangler så blot at opgradere 2 på det her hold, og så har vi fuld rare bronze, undtagen selvfølgelig lige Botaga, der lige ligger lidt uden for de andre op på den højre kant der. Den ene af dem, det er så vores højre kant Nile, som jeg har flyttet tilbage på højre bak, og den anden, det er selvfølgelig Jeffrey Adelaide, som spiller den samme position, som Mastua han spiller, så kunne det ikke være sjovt at få Mastua? Oh. Det kræver selvfølgelig, at jeg vinder episodens mål, og ja, jeg har talt mit mål rimelig godt op, og det er fordi, jeg selv er rimelig glad for det. Det er nok det bedste, jeg har lavet i FIFA. Men det kan jo faktisk være, at Mads han har overgået mig. Det ved jeg ikke, det finder jeg ud af. Jeg går ind i et Skype-opkald med ham nu, og så ser vi, hvilke mål han har lavet, og krydser fingre for, at jeg gør, at han ikke har slået mit. Så sidder vi her endnu en gang. Vi har begge fuldført vores episoder, vi har spillet de kampe, vi skulle, og vi har nu altså begge et mål til afstemning. Og jeg tænker, vi starter ud med mit mål, hvis det er okay med dig, Mads. Det er bare helt ondt. Fint, så skal vi ikke bare komme i gang. I kan se her, jeg får den altså inden, ja, lige for kanten af feltet med Botaga, der kommer et spin. Jeg lopper den op, og jeg flugter, og jeg scorer, hvad jeg nok kaldte det bedste mål, jeg nogensinde har lavet i FIFA. I løbet af min video, så har jeg ikke sagt for meget. Det er nok et af de bedste mål, jeg har lavet. Og det er rimelig flot, vil jeg sige. Sådan en lille blankohop og en god flugter, må man sige. Ja, jeg tror, min reaktion i videoen, den siger det hele. Jeg havde ikke forventet, at den ville gå ind. Jeg havde ikke forventet, at blankohoppet ville være så godt. Alt der, det gik bare op i en højere enhed. Et af de bedste mål, jeg har lavet. Jeg er fint tilfreds med det. Men jeg ved også, du har lavet et okay mål, så skal vi ikke tage et kig på det? Jo. Mit mål foregår som altid med Maximin, sådan er det gået indtil videre. Igen? Virkelig? Ja, igen. Virkelig. Så en lille dyttebold ind til ham. Dragback går igennem stykker. Stopper op. 2 mand smider sig. Jeg spiller med en gæst. Berbatov spin. Og du er god mål. Ikke fordi Berbatov spin sætter nogen, men det er vel altid kønt nok inde i feltet at få kørt en gang rundt. Målet er fint, jeg er egentlig okay tilfreds, men jeg fornemmer, at afstemningen måske bliver mere lige end sidst forhåbentligvis, men stadig måske i en retning. Ja, det er der selvfølgelig kun en måde at finde ud af på, og det er selvfølgelig ved, at I skal fortsætte med det, I gør så enormt godt. Det er selvfølgelig at gå ned i beskrivelsen, tryk på det link, stem på det mål, du synes, der er bedst, og så, ja, så ser vi, hvem der vinder den næste skiller igen. Hvis du vinder, så er det hvem, du får. Det er vel stadig Shift? Nej, er det ikke Shift, der, vi er nødt til? Jo, det skal nok passe. Ja, nummer 3. Og du står på Mastur. Hakim Mastur vil overhovedet ikke passe ind, men han vil klæde holdet alligevel. 5 stjerner finder, det samme med din Shift. Han vil heller ikke passe ind, men 5 stjerner finder vil da klæde alle hold. Selvfølgelig. Så ja, det finder vi ud af, hvem der vinder i episode 4. Så husk at gå ned og stemme på det mål, du synes der er bedst, og så snakkes vi jo ved, Mads. Det gør vi. Som vi har sagt så mange gange før, så husk selvfølgelig at gå ned i beskrivelsen og tryk på den strawpull og lægger dernede. Gå ind og stem på det mål, du synes der er bedst. Men det var altså alt for den her episode af Skill til Skillers, som jeg nok godt tør at sige er den bedste episode, jeg har lavet. Vi vinder altså alle 3 kampe, og jeg scorer personligt et af de bedste mål, jeg nogensinde har lavet. Og afsluttende så vil jeg selvfølgelig bare slutte af med at sige tusind tak, både fordi du har søgt med i den her episode, hvis du er nødt hertil. Men selvfølgelig også på den enormt store støtte, I har vist både på Masses video og på mine videoer. Det er super fedt at se, I virkelig godt kan lide den her serie, og I alle, altså, vi har over 1000 stemmer på alle episoder. Over 1000 stemmer? Men ja, det var altså afslutningen på episode 4 af Skill til Skillers. Så kunne du godt lide videoen. Du ved ikke, hvad jeg vil sige nu. Smid en like på den. Er du ny på kanalen? Jeg tror også godt, du ved, hvad jeg siger nu. Tryk abonner. Og ellers så var det alt derfra. Vi ses næste gang. Hej hej.